Phantom. I dag skal vi lave noget kreativt. Jeg har faktisk fundet inspiration fra Malerimer, fordi hun også har gjort det her. Så i dag skal vi lave fra dag 0 til dag 5, hvor vi maler i en malebog. Mor, du siger stop? Ja. Jeg kan... Stop! Wow! Det bliver den her. Den er faktisk ret pæn. Så lad os gå i gang. Jeg får lige hurtigt tegnet lidt, og så opdaterer jeg. Ja. Det her. Og vi ses mere om lidt. Så fik vi lige tegnet sådan det her og det der, og jeg havde glemt, jeg havde lavet det der og det der og dem der og dem der, og så havde jeg glemt at sådan lave det brune heroppe. Så ja, lad os få tegnet det her færdigt. Så blev vi færdige med hele tegningen. Så vi ses i en ny video. Som sagt, vi ses i en ny video. Hej hej. Og vi ses i dag 2 i morgen, fordi det var dag 1 i dag. Så det må være dag 2 i morgen. Bye bye.